Nej, sagde han og rystede energisk på hovedet. Tro bare alt af det. Et fruentimmer er ligesom en toårsplag. Hun skal køres stramt fra begyndelsen, ellers sprinter hun sgu på et stænger for at smække det hele. Nå, der er vel forskel på dem. Skunde mate, alt er mate. De er dukdrevne, liv er utinalende, alle sammen. Nogen viser indhold straks og lamenterer og skriger op og vender de wee ud af øjnene for et godt ord. Men det er ikke de værste. De er skunde de værste. Nej, disse her smakkyllinger, som i deres tale og gebær, der er ligesom honning og sjøfløe, og så trivelig nok kan lægge hårdt på sin og smiske med øjnene som en kælen spækhal. Se, de er de værste. Og gud bevares, hvor jeg har studeret dem, siger de unge herrer, når man sådan render land og rig rundt og kigger ind på hoveddøren og køkkendøren og vandhusdøren med, har jeg nær sagt, så ser man mat mellem morgen og morgen, som andre mennesker holder for levn, når man fortæller dem om det. Og så priser man sin gud og skaber, at man aldrig har været så endende gal, at man har knyttet sig til et fruentimmer for nogen længere tidsregning af gangen. At de med forlov gift kan ske. Nej. Så gør det ikke, siger jeg. Så gør det aldrig. Nå. Ja, jeg siger det bare end en gang. Gør det aldrig, siger jeg. For ingen mennesker ved, hvad de går ind til i ægtestanden. Ingen dødelig ved. Hun kan være nok så blødmuligt og klein, før præsten har slået korsets stein op ved alderet. Er hun blevet alene med gemalen, så tager hun sgu bælvanderne af, og så ser kløerne der, nok så nylig på rej, fem på hver finger, og så regner jeg endda ikke tæerne med. Fem på hver hånd, indvendte jeg. Fem på hver hånd. Ja, naturligvis. Sagde jeg, fem på hver finger. Ja, man snakker jo samtidig over sig. Nej, men de må nu ikke tro, unge herre, at de hører til de højere klasser. At de af den grund slipper gesvinder fra det, end som vi andre. Et kvindfolk er et kvindfolk, hvad enten hun så skriger rundt i silke eller vammel. Tro de på det. Åh, gud bevares jer, jeg er som en personlig kendt de fineste herregårdsfruer, der luren drejte deres mand, så svene rendte ned af ham, og de kørte ind der både med kusk og tjener og fire heste, både på besøgelse og i kirke. Og hvis jeg må tale rent ud, uden at fornærme dem, så vil jeg frit hen være så drist, jeg påstår, at de fine er de værste på det område. For ser de deroppe i de klasser, er der noget, de kalder kærlighed og elskov. Og sådan noget med noget på, som vi simplere folk ikke kender til nede hos os. For når vi tager en kone, så er det for at få et fruentimmer i huset til at gøre dit og dat, men som et mandfolk ikke har håndlag til. Men når de gifter dem, så er det for at kvinden, hun kan se på stads og brodere morgensko og tøfler og disse her slumre puer i sofaen. Men så det bliver jo kæligt i længden, forstår de begriveligvis. Kan de nok tænke. For hvorfor fanden skal ikke fruentimmerne lige så godt arbejde i deres ansigtsvæg, som de andre efter søndfaldet? Og så er det de henfaldte, både det ene og det andet, læser disse her skidt romaner, der gør dem spiltørst
og få dem til at ryge både cigarer og cigaretter, holde kapillæren og ligesom præstekoner, når den gamle ikke kan funktionere mere. Nej, det er skunde småfolk, der er de værste i det kapitel. Det kan de roligt sætte fingeren til øjet på. For de har jo ikke tid, siger de. Skal jeg sige dem. Og viser de også i mellemstunder tilbøjeligheder, så giver manden dem simpelthen en opmundring. For manden er sgu da kvindens hoved, som skrev står. Og fruen det var. Og børn. Og hunde. De skal have det og strabans en gang imellem for at lyde respekten. Jeg sad stille, lyttende på sædet lige overfor den lille snakkende mand, som var kommet ind i kupéen med sin bissekrammerkasse på ryggen og sin støttekæp i hånden. Vi var faldet i passager sammen, først om vind og vejr og regn og tørke, men så havde han på en gang kastet sig over fruentimmerne, og jeg lod ham udvikle sig. De man skal lære, så længe man lever. Det var på tredje klasse, vi kørte, og kupéen var fuld af rejsende, både mænd og kvinder. Men han lod sig ikke genere. Han talte højt og gestikulerede som en mand, der er vant til at have auditorium. Og han høstede da også både nik og svedende smågrin fra de mandlige tilhører omkring os. Kvinderne forholdt sig jo lidt mere kølige. De råder mig altså fra nogensinde at indlade mig på ægteskab, spurgte jeg. Ja, sagde han. Det er jo ikke god, jeg gør. Og det kan de stole på. Her. For ægteskabet, det er akkurat ligesom at sætte to for sammen i et tøj. De river os lige i et. Og det ene ved den ene vej, og det andet ved den anden vej. Og så ligger de og trimler rundt begge to, og de spørger og stønder og lamenterer med dungen. En halv alen ude af hver sin hals. Nå, jeg har da set for, der græssede meget pænt og fredeligt sammen. Så har de det. Men så har de vist også kun set dem på en lille tiergang, for de kan jo være evigt forvist om, at man er binder man to levende væsner sammen, så vil der altid komme den stund, hvor de helst vil gå hver sin vej. Tror de på det. Og holder de sammen, så går det gerne i stri og spli fra morgen til aften og morgen igen. Eller også så nylig stille og roligt, at alle mennesker, der kommer på besøg, siger, næh, hvor de to dog lever smukt og godt med hinanden. De er rigtig en hel fornøjelse at se, men det er levende og bedrag, skal jeg sige dem, unge herre. For nu skal jeg sige dem en ting. Han har givet efter og finder sig i, at hun kører hestene for husfredens skyld, siger de. For at mandfolk er jo gennemgribende mere frisommelig sådan end et fruentimmer. Der skal jo en ren satan til at måle sig op med et kvindfolk i længden. De er sejlivet, er de. Meget værre end som en kat, der skal hænges. Allerbedst, som man tror, at man har fået kammet på dem, så siger de, miau, fut, fut. Og så har man kløerne i øjnene. Men kan dog ikke under tiden manden være den værste, spurgte jeg. Nej, vist ikke kan, nej, sagde bissekræmmeren og slog afværgen ud med hånden. Det er altid fruentimmerne, der skyder den første kanon af. Og ja, for min patron, nu er hvor her har været i snavshumør, da han lavede Eva af det her ribben. Eller også har der været ben i eller andens skitteri i det. Ikke sandt, kære folk, her rundt omkring, appellerede han til passagererne. Er jeg ikke ret? God har du så, Esbensen, sagde en stor, svær bondemand og puffede sveden sin kone i siden. Du har sgu ret. Hvad må du? Lad være, Morten. Jeg vil ikke have det, snærede konen. Lokomotivet peb og toget bremsede.
Ja, nu er vi ved grin, sagde biskræmmeren og gav sig til at pusle med sin kramkiste. Og her skal jeg skal have en ny sted kanten til. Og farvel, folkens, og lad mig nu se, at I lægger jeg mine ord på hjertet. Da manden var stået ud og toget igen havde sat sig i bevægelse, sagde den fører bondemand henvendt til mig. Det er nu mærkeligt med Lars Espensen, for man kan aldrig snakke 10 ord med ham, for inden at han skal række ned på fruentimmerne. Ja, sagde jeg, hvad må grunden kan være? Det er sandelig den, sagde en lille klarøjet og rødmoset feriestudent, der sad klemt op i et hjørne af kupéen, og foran på maven holdt han en natsæk, der var broderet med røde roser, hvide liljer og blå forglemmerejer. Grunden er sandelig den, sagde han, at herr Espensen ikke kender kvinden.